Hvad er planen? New. Jeg havde en idé egentlig. Ja. Og at vi skulle prøve. Måske at se, om vi kunne lave sådan 4 eller 5 tracks, 5 demoer. Hvor vi kun bruger sådan en halv time på hver. Okay. Så det er sådan en speedrun. Okay, speedrun. Start. First idea. Så sætter jeg en timer på en halv time. Okay. Ja. Jeg ved ikke, om det lyder som A. Tuner. G flat. Et sted mellem G og F sharp. Eller måske bare autotune. Hvis man tager autotune på. Ja, bare lige en lille smule, måske. Og så kan man måske bare lige autotune den til G, og lige sådan trække den ned. Ja, lige præcis. What the fuck, Marley, det er man. Ja. Det er sådan, hvor sådan lidt mellem G og så E minor. E. Så kunne man sådan vandre lidt hen til den der E. Sådan G, A, B, så til E. Så siger du hen til A, muligvis. Ja, så jeg bruger sådan G, A og så E. A og så E. Det er ikke særlig meget, jeg har lavet. Jeg har bare sat fucking... Touch and go. Okay, sådan. That's kind of cool. Jeg tror, det er et E. Og den skulle sådan set ikke være der. Det er det sådan. Nå, det er den her til os. Ja. I'll find the cables. Men jeg tænker, jo længere en strækning man kan tage, jo bedre. Ja, det tænker jeg. Mere naturligt. Hell yeah, we'll take it, we'll take it. Vil du nu have guitaren med? We got 1 minute and 20 seconds. Fuck. Prøv lige at spille. For... Nummer 2 er her. Vi kan godt lige nå. Ja, vi optager bare lige det der. Det må vi godt. Jeg må godt sidde. Og så er den klæde i hvert fald. What? So who the fuck broke my favorite microphone? Ja, man. Yes. Oh. Jeg sætter en ny timer. Sådan der. Nej, så er jeg Jeg stemmer lige quick. Ja, eller du. No. Det var noget, jeg hørte i en sang i dag. Vi starter 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Så den siger... G, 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 A, A, okay. Og så starter sangen.
Okay, er du klar? Hvor jeg prøver at optage, guitar først. Bare med metronomet. Og så kan vi prøve at sætte trommer ud på det. Så bare lige hurtigt sætte baseline, og så trommer, og så sådan. Ja. Jeg bare kan sætte. Jeg vil lige se, hvordan det var, det var sådan 4. Ja. That's perfect. Ny timer starter nu. Save as. Alright. Maravillas. Oh, sorry. Prøv at sætte delay på. Inde på. Ja, er du klar? Pretty cool, I guess. So, this I learned from Flake also. Taught me this. Jeg blev lige helt forvirret og sådan, what? Hvordan begyndte du at spille til? Okay, save. New. Men den var nice, den kunne jeg lide. No, it's a banger. Det var så nice vibe. 3 songs today. Okay, jeg starter en timer. Kunne man have det som en ting? Laver noget hiphop nu. Så tænker jeg sådan, så kan du have sådan et eller andet. Eller sådan et eller andet. Sådan hen mod slutningen. Vi skal bare have optaget et eller andet der. Ja. Vi skal have den der med, ja. Jeg tror, du kan spille det
bas over på den her i stedet for. Hvor på den der? Ja, så finder vi en bas på den her. Mere skal noget groove i den. Okay. Må jeg lige tjekke noget hurtigt? Ja, selvfølgelig. Beklager. Jamen, det gør ikke noget. Oh shit. Ding, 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 ding. Hvor er det sådan der? Du spiller syveren, eller hvad? Oh my god, hvordan fuck spiller du det sidste der? Stopper den. Hvis du kigger på det som en triad, altså det er jo egentlig den her, du spiller. Det er den D. Hvis man flytter noden rundt, så kan man spille en inversion, der ligger her. Altså det er sådan, han spiller, Mark Knopfler. Mange sådan... Og han spiller hvordan, siger du? Altså sådan triads. Så i stedet for at spille sådan hele akkorden, så er sådan... Det kunne være, at det er triads, jeg skal øve mig i. Så. Ja, bare gå på YouTube og så guitar triad. Jeg starter lige tiden igen. Dude. Okay, og den er så til headsetet, ligger der. No, it's cooked. Okay. Det er bare rent noise. Er det? Nej. Okay. Jeg bryder bare normalt ikke om at sige det her på min egen musik, men jeg føler, det er fucking... Ikke sådan GTA loading screen, men det er sådan... Det vil godt være et eller andet, der spiller over en radio på i Los Santos. Nå, men det er jo ikke at gøre sangen perfekt session, det her. Det er fucking move the fuck on session. Ja, jeg starter sammen. Number 5. Okay, dance, here we come. Se hvilken key. Nu siger den D. Men den når bevæger sig sådan igennem alle mulige... Den slutter på et D. Hvis vi tager udgangspunkt i det. Prøv lige at spille den igen. Den siger, den starter med en E'er. Hvad hvis du bare kun tager den første del? That does not sound like an A. Vi valgte at gå med den her, vi kan ikke gå tilbage nu, vi har brugt for lang tid på det. Den sidste noget der, det er fandme ikke en A, men... Okay, spørgsmålet er, fordi det lyder fucking nederen det der. Skal vi scratch og prøve at se, om vi kan gøre noget helt andet? Jeg tror ikke, vi kan nå det, I'm afraid. Ah shit, 6 minutes, man! What the fuck? Fuck det. Glem den der fucking mærkelige lyd. Og så, vi har et trommer, der går... I'll put the bass. Jeg må lige optage noget sådan higher harmonies. Ja. Skal vi have den her med? Ja. Nå ja. Er du klar? Vi vil bare fuck det lidt op. Ja. Jeg skal lige høre, når det der kromatiske der, det kommer til at blive fucked. Jeg elsker, når vi bare ikke giver en fuck for, om det lyder, altså passer alt sammen. Det bliver fuldt filter. Yeah, this is the best one. Yeah. That's amazing. That is the best one. That is the best one. Success. Another successful day.